Så er vi tilbage igen med noget glukose, fruktose, maltose og sakrose. I sidste video der snakkede jeg om sakaroser, som var aldo- eller ketooser. Og når de var skrevet på deres Fischer-projektionsform, så kunne de se sådan her ud. Det er det eksempel på glukosen. Nu er det sådan, at den måde vi er vant til at se glukoserne på i biologi, og for den sags skyld også i kemi, er ofte på ringform. Det er simpelthen noget at gøre med, at aldehyden, som kommer fra aldosen, den kan komme til at reagere med en af sine egne alkoholer ude i enden. Og så vil de faktisk binde sig. Og det samme kan ketonen, altså fra ketosen også, nå at reagere, hvis kæden er lang nok med en af alkoholgrupperne ude i enden, og også lave sådan en ringslutning. Hvis man lige kigger her på den nedunder her, hvor det så er glukosen, så er det faktisk det kulstof her, 5-kulstoffet her, hydroxogruppe, som går ind og laver den her reaktion med, i det her tilfælde, aldehyden, og laver så ringbindingen her. Den her lille sag her, det er så den her, det er så alfaen, der sidder hernede, som så bliver dannet. Og det har simpelthen noget at gøre med, at bindingerne de hopper, sådan så den hydrogen, der sidder deres elektron, hopper over. Sådan så den her bliver modtagelig for at ville reagere med kulstoffet. Og så sker der simpelthen den her omlejring. Men det er bare sådan, hvis vi lige kigger på A heroppe, at den vi så ovenover, det var, hvor vi fik lavet alfaen. Alfaen her. Og herover der har vi betaen. Den der vender opad. At har man dem i en opløsning, så kan man ikke bare forvente, at vi hele tiden vil have alfa. Den vil faktisk ringslutte, ringåbne, ringslutte, ringåbne og hele tiden ikke at flexe imellem hinanden her. Men den kan så også gå over og lave en beta-binding på sin vej, alt efter hvordan ringslutningen laves. Så det man skal vide, det er, hvis man har eksempelvis glukose i en vandig opløsning, så vil den hele tiden være ude også at have aldehyden herude ledig. Nedenunder her, der er der lige en lille fejl på den tegning. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan rette op. Der skal faktisk være en dobbeltbinding her. Det kan jeg ikke. Prøvede jeg. Der skal være en dobbeltbinding der, for det ser ud til O'et her. Men den kan det samme, fruktosen, hvor den også kan lave en alfa. Og det har vi her. Der er den sort. Og vi kan lave en beta. Og den vil også hele tiden ligge i en opløsning og flexe imellem at være keton, ringbundet alfa, keton, ringbundet beta. Hernede er det så sådan, at når de er ringbundet, så kan de rent faktisk lave en kondensationsreaktion under fraspaltning af vand, ved at det er den ene hydroxogruppe fra den ene og H'et fra en af de andre hydroxogrupper, der går sammen og laver en binding. Den her, det er det, man kalder den her over, den sidder alfa. Så det her, det er en alfa 1,4 glykosidbinding, som der også står heroppe på udenlandsk. Det er det, man kalder maltose, når to alfa-glykoser går sammen. Og det, man kan se herude, det er, at herude, der har vi så alfa siddende. Og den kan rent faktisk hele tiden igen gå ind og lave et reaktionssystem, sådan så at den her kæde herude, som sidder med acetylt over til den anden, den kan gå ud og have sin aldehydform igen. Sådan der. Så den binder. Så det vil sige, at den her aldehyd herude, den kan rent faktisk, eller sådan en maltose kan rent faktisk reagere som en aldehyd. Men kun den ene her, og den anden herover, den er bundet i det sted, nu ruller jeg lige op, i det 1-tal her, hvor aldehyden sidder.
som I kan se der. Så derfor så kan den ikke ringåbne, når først den er blevet låst i den her alfa 1,4 glykosidbinding. Men den derude kan stadigvæk. Nå, men det her, det var hvordan man lavede maltose, og maltose består så af 2 glukoser. Men den sukrose, altså den almindelige sukker, som vi spiser til daglig, den består faktisk af en glukose, lavet fra en alfa-glukose, som laver en kondensationsreaktion under fraspaltning af vand, sammen med fruktose. Det der sådan lige er lidt specielt her, det er, hvis I kigger, vi går lige op til fruktosen her, nu skal I lige se, om vi kan få det hele til at passe, så er det faktisk på toeren her, at ketonen sidder. Og det her nede, det er faktisk også i virkeligheden kulstof nummer 2, og det er kulstof nummer 1. Så derfor laver den her en alfa 1,2 glykosidbinding. Problemet med lige nøjagtigt den her nede, det er, at den kan ikke lave sådan en ringåbning, som den her op kan. Fordi de 2 steder, hvor den her binder for at lave glykosidbinding, det er lige nøjagtigt ved den her aldehyd og ved den her keton. Ergo er begge bindinger lukkede. Hvad kan vi bruge den her viden til? At maltose kan ringåbne og lave aldehyd. Glykoser kan ringåbne og lave aldehyd. Og fruktoser kan ringåbne og lave ketoner. Men sukrose, altså helt almindelig sukker, kan ikke ringåbne, fordi fruktosen binder det sted, hvor ketonen sidder, og glykosen binder det sted, hvor aldehyden sidder. Jo, vi har nemlig en test. En test, som tester for, hvilke af de her, som kan ringåbne, og hvilke, som ikke kan ringåbne. Det hedder Fehlings prøve. Tollensreagens vil også kunne gøre det. Vi har arbejder bare med Fehlings prøve her. At den er ikke bare lige simpel at lave. Ligesom da vi lavede tollensreagens, skulle vi opløse sølvoxiden i ammoniakvand. Så har vi samme problem her med, at hvis jeg skal have nogle kobber 2-ioner, som jeg skal bruge i en basisk opløsning, så vil den lave kobberhydroxid. Men den er ustabil, så når jeg varmer på den, så får jeg lavet det tungt opløst i kobberoxid. Det er uinteressant for mig, for så kan jeg ikke bruge min kobber 2-ion. Så derfor har man en Fehlings-væske, som indeholder kobbersulfat, for at vi får vores kobber 2-ion. Og så tetrationen her, som faktisk er vist her. De kalder det the Rock-Schiller salt. Den kan faktisk gå ind og lave den her kompleksbinding på kobber 2+-ionen. I virkeligheden kunne vi godt herinde være fræk også at skrive 2+ inde på den derinde i midten. Det er sådan en rigtig, rigtig flot blå farve kompleksion. Jeg har den hernede. Det er sådan den her blå farve, man skal se herovre. Når man har blandet Fehlings 1 og Fehlings 2, altså kobbersulfaten og den der base med tetrationen i, så får man sådan en dyb blå farve. Det man så ønsker, det er, hvis der er en aldehyd til stede, så ved vi fra tidligere aldehyder, de kan oxidere til carboxylsyre. Og hvis den gør det, så skal den reducere den her kobber 2+ til herover, der er den kobber 1+. Så der sker altså en reduktion her. Hertil. Fordi så kan der nemlig ske en oxidation her. Og det smarte ved den her, det er den her, at den er rød. Den er rød, den der oxid. Så hvis det her virker, og vi har en positiv test, så vil vi få sådan et rødt produkt her. Så velvidende, at aldehyder kan oxideres, så vil man kunne konkludere, om man har en glukose, eller man har en maltose, den må også kunne oxideres herude ved det her ringåbningssted. Eller man har en sukrose, som slet ikke vil noget, og for den sags skyld en fruktose, som er en keton. Så kommer der lidt lille men mere, vi scroller lige hernede. Fordi hvis vi laver den her test, så vil vi rent faktisk få positiv test ved glukosen. Og det er jo forståeligt nok. Det var fordi den havde
en aldehyd. Og vi vil få positiv test ved fruktosen. Okay, det var overraskende, fordi den er jo en keton. Og ved sakrosen, som var den, som slet ikke kunne ringåbne, de staver den staves lige anderledes på andre sprog. Men det var den her op, det var den, der ikke kunne ringåbne, fordi de begge to var bundet her. Den giver negativ test. Og det var også forventet. Nu flyttede den så. Sådan der. Men hvad er det lige, der sker med fruktosen? Jamen, der har vi lige en lille specialsag hernede. Problemet med fruktosen, som vi har her i sin Fischer-projektion ringåbnet, den kan faktisk, den her den er ligegyldig, den er vi ligeglade med. Den kan faktisk gå ind og i stærk basisk opløsning, og det er jo det lige nøjagtigt, vi har i fælingsvæske. At fælings 2, det var natriumhydroxid, som er en stærk base sammen med tetrationen, at den faktisk går ind og omdanner sig til D-glykosen. Og det vil sige positiv test. Det man vil se, når man laver fælingsprøven her, det er, at glykosen meget hurtigt laver positiv test. Fruktosen, den er lidt længere tid om at lave det, fordi den først lige skal lave den her omlejring her, over til at blive glykosen, for at glykosen kan reagere. Så det er altså den måde, man bruger til at identificere nogle forskellige sukkerstoffer, også ud over det, som vi snakkede om med brydningstallet, at man rent faktisk også kan bruge den her simple test for at let at identificere nogle af de sukkerstoffer, man har, fordi nogle vil være positive, nogle vil være negative, alt efter hvordan de binder sig.